at akklimatisere sig, må mennesket bruge tid sammen med naturen. Bruge tid i naturen. Sammen med naturen. Det er ikke nok, at vi danser eller løber, eller bruger vores krop og er fysisk aktive. Og det er ikke nok, at vi er sammen med andre mennesker, for at komme tilbage til en helhed og en forbindelse, dybere forbindelse til os selv og til naturen og til verden som helhed, til hele jorden. Hvor mennesket bruger tid i naturen, sammen med naturen, og lytte til sit eget iboende instinkt. Hvis vi kun er sammen med andre mennesker, så avler vi andre menneskers tankemønstre, måder at være på i livet. Vi kan lære af andre menneskers fejltagelser, men vi lærer også deres fejltagelser og begår de samme fejltagelser. Sammen med naturen kan vi komme tilbage til en nulstillethed. En intethed, en stilhed. Og derfra fødes nye spørgsmål, nyt samarbejde, nye idéer og en stærkere forbindelse til, hvem vi i virkeligheden er, og til naturen som helhed. Mennesker leder efter en måde at være tæt på sig selv. Jeg vil gerne finde mig selv, siger vi. Jeg vil gerne være sammen med mig selv. Jeg vil gerne kunne mærke mig selv. Men rejsen starter et sted inde i vores egen natur, ude i den rigtige natur, i den vilde natur. Hvor vi kan mærke vores samhørighed med naturen. Rejsen starter ikke på biblioteket. Den starter ikke i fitnesscenteret. Den starter ikke hos guruen eller op i hjernen. Den starter i naturen. Der har menneskets historie altid startet, og sådan er det stadig den dag i dag. I naturen, sammen med naturen, starter alting på ny. En større visdom, en større helhed, en større forståelse af, hvem vi er og hvor vi er på vej hen.